sende et krus. Mor, der er gæster. Velkommen. Tak. Det er en god brygge, den her græsstået drikkelsesrum. I må mange gæster. Og oppe i klippen der er der nok et sted, hvor jeg holder øje med skibene. Desværre gået her. Gæsterne er få. Vi går for øde. Ja, så kan jeg lade andre gå her. Vil de bo her? Jamen det kan de godt, hvis de ikke er forventet. Min mand ligger syg, og Gud tager ham nok snart hjem. Men Jim er en restdreng, og hvis de kan leve ligesom os andre, kan vi sagtens høre en enkelt gæst. Hej, Marie. Jeg lægger til her. Tæt en pis i døren. Hør det her stykke 20. Når den hjælper mand skal bare have rom, væske og æg. Jeg er fra Hawkins, og min dreng hedder Jim. Hvad kan vi kalde dem her? I kan bare kalde mig kaptajn. Tag den gode kone, og sig til, når de er spist op, så får du flere. Jeg vil godt lade du sige, jeg kan se, hvem der kommer og går. Mor, vi har det både at koge i krusen. Kan kaptajnen ikke sove i den? Det passer mig fint. Så stiller jeg min kiste i skinkestuen. Det kan Jim da gøre. Nej, den gør jeg selv. Den kiste alt, hvad jeg ejer og har. Så ligger jeg til kaj, gamle ven. Ved du, hvor kaptajnen kommer fra? Han kom med opgården her i morges. Jeg tror ikke, nogen på lastbilen kender ham. Han spurgte efter en bro, der lå lidt afslutet på huset ud over natten. Jeg flyttede ham herop. Hvordan var det en svartfisk? Dr. Lewis siger, at verden går værre eller bedre. Nej, han gjorde det, men det var. Farvel. Kom herhen. Nå, fortæl mig så lidt om stedet her. Der kommer ikke mange fremmede. Nej, her kommer ikke mange, vi kender. Før far blev syg, kom der mange gæster. Men nu er kronen blevet en dårlig forretning. Ja, så jeg har sejlet på de 7 have hele mit liv, så jeg kan godt forstå, at jeg kan vide, at jeg kommer frem af søfartsgangen. Især hvis nogen ser en sømmer med et dårligt ben. Ser du, den søsken, den får du nu, og så får du en mere sammenslagt den første dag i hver måned. Hvis loven har godt udgivet efter frem søgård, især efter en dårlig ben med vand. Tak, kaptajn. Er der en god udgiftspost oppe i de klipper der under Jim? Jeg vidste, kaptajn. Der er en lille fin platform, hvor jeg selv sidder og kigger efter skibet, så tit mor kan undvære mig. Du måske gerne selv, søs. Ja, kaptajn, jeg kan ikke hjælpe, når mor kan undvære mig. Godt. Hvad var det så, du skulle gøre for en søskende? Jeg skulle fortælle, hvis der kom frem og søfolk til egen, og især hvis der kom en mand med et dårligt ben. Godt. Vis mig så det udgiftssted, så skal jeg fortælle dig lidt om livet til søs. Goddag, fru Hawkins. Altid flittig. Hvordan har vores patient det? Goddag, Dr. Livesey. Det gør ikke godt med min mand. Han ligger bare sød i luften, men han har ingen smerter. Der er desværre ikke meget at gøre. Det må det ikke sige, doktor. Han har altid været godt med, når de har været her. Ja, de er alle 3 gode, som har rodet oppe. Men det kan vel ikke leve af i længden? Vi er det klareste nu, og i dag er der flyttet en skibskaptajn ind. Hvem er han? Vi har aldrig set ham før. Han sagde bare, at vi kunne kalde ham kaptajn. Han ser forresten både skummel og fjaldet ud, men han er simpelthen høflig nok. Det er da sært, når det fremmer skibskaptajn. Det her. Han vil bo et sted nær havet, og jeg får jo ikke min betaling for at spørge ham ud. Nå, ja. Ham det. Men lover for Hawkins, der skal til, hvis der bliver vanskeligheder med ham, for det kan være svært at drive en bro uden en kromand. Tak, doktor. Nu vil jeg gå ind og se til Hawkins, så er det lidt vildt at tale med ham om i dag.
I dag er det lige bestemt en måned siden min far døde til. Jeg vil gå på kirkegården med lidt blomster. Vil du sørge for kaptajnens morgenmad? Det skal jeg nok, mor. Så du spørger kaptajnen, om vi kan få nogle flere penge. De penge, han har givet os, er brugt op for længst. Han skal nok give mig penge, mor. Jeg får altid den sølvskilling, jeg skal have for efter fremme søfolk. Jeg vil ønske, du kunne klare det for mig, knurrer han bare, når jeg siger noget. Det er fordi, du viser, at du er bange for ham. Alle ordentlige mennesker er bange for kaptajnen. Han er et slet menneske. De taler om ham nede i landsbyen. Og det er en skam for admiral Benbow, som kaptajnen ser sig med sit drikkeri og sine røverhistorier. Gå nu bare. Du kommer snart tilbage fra sin morgenskole. Ja, så går jeg. Vel, min dreng. Goddag, herre. Hvad kan jeg tjene med? Det er Grusholm. Sig mig en gang, min dreng, at jeg har en kammerat på spor. Her er ingen ved. Det er kaptajnens morgen. Nå ja, en kammerat Bøde kunne simpelthen godt finde på at kalde sig for kaptajn. Så vi ikke lade sådan, at han har et ar på en kæmpe, hva? Vi kunne også sige, at det var på den højere, ikke? Ja, ser du det? Det tænkte jeg nok. Nå, han kammerat Bøde tager i huset nu. Nej, han er ude at gå sin morgentur. Hvad for en vej har han gået, min dreng? Hvad for en vej? Han går altid deroppe i klipperne og ser efter skibe, men han kommer snart tilbage. Bill bliver mægtig glad, når han kommer og ser mig. Se, der kommer han jo. Nu skal vi se bag det om. Det er jo sorte hund. Ja, rigtigt. Helt rigtigt. Den samme gamle sorte hund som altid. Jeg er kommet for at hilse på min gode kammerat Bill. Der har løbet meget vand ind i stranden siden sidst til hinanden. Godt, her er jeg. Du så, hvad du vil. Lige nu bliver selv igen, Bill. Du er lige til sagen, Lotte. Se, nu får vi hver krusrum med de kære barn her. Og så sætter vi os ud og snakker med de gode gamle kammerater. Tak, den var vi selv ud. Du lukker døren og lurer ikke med nøglehullet, min søn. Der er folk, der har mistet livet for mindre. Aldrig før jeg skal have. Nej, og ikke mere end den ting. Hvis nogen skal hænge, skal vi alle hænge. Hvem betroede mig hemmeligheden, og det er mig, der vogter den. Jeg skal nok få dig en anden gang, sorte hund. Jim, bring noget rom. Det er de sorte, kaptajn. Mere rom. Goddag, kaptajn. Og goddag, Jim. Er Dr. Littlesen her, jeg skulle sige for dig, og Gustav Lorne, at vi kan gerne se ham til formen? Nej, Thomas. Han er her ikke. Han vil lykke vente lidt. Han plejer at komme tilbage ved denne tid. Så du hører på krusrum. Jim, bring os noget rom. Nej, tak. Jeg skal ikke. Røv, når jeg bliver på røv, så drikker man det. Nej, søs er det mandfolk. Dem går kællinger, når vi går planken ud. Drikke kan de landkraver heller ikke. Jim, mere rum. Jeg har fundet mig fra en kroværs. Ro på mellemdækket. Nu der bliver set navn på en af søens pengefond, kan jeg tænke mig, at de stadig har lyst til at komme ned og sejle. Ro på mellemdækket, sagde jeg. Taler de til mig her? Jeg har kun én ting at sige til dem, og det er, hvis de bliver ved med at drikke om på den måde, så var det ikke for at være så suveræn. Det er ualmindeligt. Frastødende bandit. Og hvis du ikke lige nu stikker det ikke med bæltet, så skal jeg på min ære love, at de bliver hængt til næste retsmøde. Det lader sig høre. Det lader sig høre. Tak for skænken, Jim. Tak for skænken. Jim, bring noget rum. Men kaptajn, de kan høre om, hvis jeg dem ihjel. Hvad ved de landkraver om det? Så lidt her, Jim. Du så den fyr i den sorte hund. Han er en skidt fyr. Dem, man kommer fra at være. Jeg vil se, om noget skal vi væk.
inden de kommer igen. Men kan jeg ikke det, må du sende Gud efter den forbistede doktor og sige, at her på en ret velgå skal han pibe dæk, for han kan fange alle Flints sørøvere, som nu er i livet. Og Flint ikke sørøver? Jo, han var den værste med alle, ser du. Jeg var styrmand på en gammel skib, og da han var ved at dø, fortalte han mig alt om skatten. Nu røver du mig ikke. Gør det kun, hvis du giver mig det sorte tegn. Hvad er det sorte tegn? Det er slags advarselstegn. Du får nærmere besked, hvis jeg får det. Men nu lover du mig at holde godt udkig efter det. Efter sørøver, så lover jeg på ære, at du får halvdelen af Katarins skat. Sidder han nu der og sover det stykke menneske? Fik du så nogle penge til? Nej, mor, men han har lovet mig det halve af sørøverkaptajnen Flints skat. Hvad er det, du siger? Flint er det ondeste menneske, der nogensinde er levet, og jeg tror lige frem det er færdigt at snakke om ham, selvom han er død. Det er sikkert bare en røg kaptajnen sagde. De er nok fuld. Jeg tror nu mere rulle, når vi slipper øjne med kaptajnen. De har været en rebel på kronen, gode herre. Jeg hører en stemme. En ung stemme. Vil du give mig den kaffebog, mand? Nu kommer Billy Bones. Her er en Billy Bones. Au, no! Det er det smukke liv for en blind mand. Kom straks til Billy Bones, og rækker den op. Så Bill, du sidder. Jeg kan ikke se dig, men kan høre, hvis du rører en finger. Kom nu, din hånd. Så er det sket! Det sorte tegn, det giver frisk til klokken 10 timer. Det er over 6 timer til, vi kan stadig høre til at vi læser. Kaptajn, er det syg? Kaptajn skal komme med en forram. Mor, jeg tror, kaptajn er død. Se, han var et stedt menneske. Han så noget til ham. Mor, det må alligevel være rigtigt, hvad kaptajnen fortalte. For der kom en uhyggelig blind mand og gav ham det sorte advarselstegn. Sikke noget slået, du fortæller. Se, de ligger her. De kommer klokken 10 aften for at gøre op med ham. De må se at komme væk. Jeg vil have, hvad jeg har til gode. Er det ikke bedre at komme væk nu? Han har boet her i et halvt år og gjort stedet berygtet. Nu vil jeg have, hvad jeg har til gode. Han har sikkert sine penge i skibskisten. Er det ikke underligt, han har gennem konkylier? Tror du, de har ligget på en særlig smuk ø? Her til hold pengeposen, mens jeg tager, hvad vi har til gode.
kaptajnen. Et slagtilfælde. Ganske så jeg sagde til ham så sent som i dag. Du hører det ikke, Thomas. Jeg sagde til ham om, vi slår ham ihjel. Jeg tror ikke, det kan være de banditter, der er kommet for at slå ham ihjel. Bestemt ikke. Dødsårsagen er kompleksi. Men hvor kan vi må forholdes være? Hallo? Er der nogen? Dr. Livesey. Kom bare, mor, det er Dr. Livesey. Syrøverne er væk. Kan vi nu være sikre på, at alle sammen er væk? Den eneste, der er tilbage, det er kaptajnen, og han har slået sig ned for evigt. Hvad er det for et underligt skrig, der lød, da I kom ridende? Ja, det var mærkeligt. Det var en gammel mand i en fjernet lappe, der røg lige ud af skrænten. Det var den mand, jeg fortalte dig om, mor. Den uhyggelige blinde mand, der kom med det sorte advarselstegn. Det sorte tegn? Nej, stop. Hvad er det for noget sørøverstegn? De sørøver, der var her i aftes, og den mand, der kalder sig kaptajnen, har alle sejlet på Flints skib. Det fortalte kaptajnen mig i eftermiddags. Han sagde til mig, at hvis vi kom med det, skulle jeg sende bud efter dem, doktor. Men det gik så hurtigt, og nu er det stakkels kaptajn død. Sørøver er ikke stakkels. Sagde de noget om, hvornår vi ville komme, og hvordan de var blevet uvenner med dem? Kaptajnen sagde, at han var den eneste, der vidste, hvor Flint havde gemt sin skat. Det er lige sådan noget sludder. En fordrukken sømand altid sidder og fortæller. Undskyld at gå sejr, men jeg tror, det er rigtigt nok. For sørøverne ledte alle vegne efter et kort, og det er det, jeg tror, jeg har her. Stemmer det? Det ligner en dagbog. Og her har vi et kort. Der står noget på bagsiden. Højt træ, kikkerbladet udløber. Ja, der var et bjerg på øen, der hedder Kikkerden. Nord strækker mod nordøst, skeletøen sydøst til øst. 10 fod, så er der igennem krydset mod nord. Og se her, det underskrevet jeg er. Det må være flere skat. I morgen var jeg til Bristol og får det Englands bedste skib om en god mandsætning. Og du skal med som kahytstræk, og du vil sige, du skal være skibsnæk, og jeg skal være kommandør. Så går en gunstig vind og en hurtig rejse, og ikke det mindste besvær med at finde skatten. Så når de. Jeg tager med dem, og de skal også med. Men der er en mand, jeg er bange for. Jeg vil hun min her. Det er dem, der går sejr. For de kan ikke holde tand på tungen, og de banditter, der var her før, vil kunne gennem ild og vand for at få fat på kortet. For vi er nemlig ikke de eneste, der kan se det kort. Det har 12-partierne sikkert ordnet for længst. Venner har brugt sig af banditterne, der fra os. Undtagen en eneste mand. En gammel mand, der ville ud af filmplanen, var død på stedet. Og de andre, der blev begge tider i en jolle. Og deres kammerat gik på skøder, så vi ikke følte det. Nu står der stormester på nu. Fordømt også. De stykker kan ikke lægge os hindringer af vejen. Nu skal vi på skattejagt. Nu har jeg set et spioner både udvendigt indvendigt. Hvad synes du om det? Er hun ikke pragtfuld skib? Det har jeg ikke meget forstand på, men nu ser det glimrende ud. Det ser altid 100 skibe. Ja, alle rigtige søfolk gør. Men sig mig til lovligt, der må der have været nogen, der har spurgt, hvad de ville med skibet. Jeg var meget snedig. Jeg sagde, at en læge havde anbefalet mig en skibsrejse for min helbreds skyld. Og så rullede han med øjnene og gispede. Ja, det har jo givet et stort indtryk. Er skibet så fuldt bemandet? Jeg var så heldig at møde den helt rigtige mand. Hans navn er Prins Sylva. Han er gammel skibskund. Han har slået sit ben i engelske tjeneste og får ikke engang pension for det. Har denne stillelse skaffet hele menneskeheden? Nej, den maler, jeg købte skibehus, anbefalede kaptajn Smolle i så varme vinter, at det næsten måtte tage ham. Men jeg er bange for at fortryde, fordi han virker til at være en temmelig kedelig og stedig fyr.
Goddag, kaptajnsmålet. Goddag, Hugo Sejr. Jeg vil gerne anmode om en samtale, før resten af mandskabet kommer ombord. Den samtale kan vi tage med sammen. For at sige det rent ud, jeg kan ikke lide den rejse. Du kan måske heller ikke i skibet. Det kan jeg ikke vide noget om, da jeg ikke har prøvet hende. Hun ser ud til at være et godt farvetøj. Det kan jeg ikke sige. Måske heller ikke lide arbejdsgiver. Rolig, Mathilde. Lad nu kaptajnsmålet forklare, hvad han mener. Jeg får at vide, at vi skal på skattejagt. Og vel og mærke, jeg får det at vide af mandskabet. Jeg sætter ikke pris på den slags, og slet ikke når det skal foregå i hemmelighed. Og hemmeligheden så bliver fortalt til papegøjen med for lov at sige. Det er til mig, papegøjen. Det er sådan en talemåde. Nogen har snakket over sig, mener jeg. Efter min mening ved de mine her ikke, hvad de går ind til. Det drejer sig om liv og død, og udsigterne er ikke bedste. Ja, altså, tror du alligevel ikke, at mennesker er gode søfolk? Jeg kan ikke lide den her doktor. Efter min mening skulle jeg selv have vendt mine folk. De er måske slet ikke så i skibet. Jo, det vil jeg, for jeg har taget imod mine hyre, og det går ikke frem i forpligtelser. Men nu har jeg advaret dem, mine herrer. Et øjeblik, kaptajnsmålet. Sagde vi, at mandskabet ved mere om den tur, end de selv gør? Hvad er mandskabet ved? Jeg skal sige det, hvad jeg ved. Jeg har hørt, at Gosserads Lorni ejer et skattekort over en ø, og der er afsat et kryds på kortet, hvor skatten ligger. Jeg har også hørt den nøjagtige længde og breddegrad. Det har jeg aldrig sagt. Ikke til sjæl. Det må være dem, jeg vil sige, eller dem, der har sagt det. Hvad? Nu kan det være lige meget, hvem det er. Nu kommer de første ombord på skibet. Ja, det er noget hyldehoved, han kan tage til mig lidt. Altså, man kan jo ikke gøre først til. Gamle Silva er ombord, der er så bedre en tjener. Goddag, Silver. Vi er lige ved at lægge ud. Det der er din morgis. Nå, Jim. Nu hører du under din Silvers kommando. Hvad hedder papegøjerne, Silver? Hun hedder Smet, kaptajn Flint, søn med en fugl. Hun er måske 200 år gammel. Lever ikke for det meste. Der kan ikke være mange, der har oplevet mere ondskab end denne papegøje. Hun sejlede med kaptajn Englands Sørøerne. Hun var med Madagaskar, Malaberne, Surinam og Portobello. Og hun var med på at fiske silven op for de forliste spanske skibe. Men det var ikke så stærkt, for der var 350.000 af dem. Ja, når man ser det, så skulle man tro, hun var en ung fugle, men du har lukket krudt, kaptajn Flint. Ja, du var en smuk lille skud. Det skal du ikke tage af din hos. Nu var du skåret med en stavle. Hun har mange æder og forbandelser, men husk, man ikke var tjære, uden at hænge noget ved. Hun bander og sværger, da vi skyldte fugl, så står om hende. Men hun forstår ikke spor det hele. Jeg håber, jeg kan være på til nytte af Silver. Jeg har aldrig sejlet før, men jeg har været med og rettet op. Vi skal nok komme ud af det, de to. Anker, gå nu, Silver. Synger du godt? Ja, hvad skal det være for en? Det skal være den gamle. Skal vi lægge ud her, Florni? Ja, hvis alle ombord kan vi godt snakke. Hey, Hvem den mand på en hvid mands kiste? hey, ho, der skal råb. Hvor gør djævlen to de sidste? Hey, ho, der skal råb. Hvem den mand? Efter min beregninger, ja. Nu har du sejlet i spanioler i 3 uger. Hvad synes du så om hende? Og det er et pragtfuldt skib. Hun kan ligge en streg højere til vind, end en mand har lov til at forvente af sin egen kone. Men jeg må sige, vi er ikke kommet hjem endnu, og mandskabet kan jeg ikke lide. Mandskabet opfører sig eksemplarisk. Ja, det er det, jeg kan lide. Der ligger noget bag, noget luskeri, pjat.
læse dig, men søs er alle dage ens. Jeg tror sådan på lav med de vestindiske øer. Har de været her før, Silver? Masser af gange. Og de slider og slæber. Ikke hele tiden, doktor. Silver har lige givet dem fri, så nu vil jeg kravle ned i æbletønden. Det var en god idé med den tønde æbler. Det er sådan, man altså synes. Der er næsten ikke flere æbler tilbage. Jeg må vist kravle helt ned i tønden for at se, om der er flere. Der er 2 æbler tilbage. Hov, der kommer vist nogen. Det er flot, hvis nogen ser mig tage de 2 sidste. Nej, det var ikke mig, der betegner mor. Det var gammel Flint. Jeg var officermester. Den bredeste 2 ben, så også gammel Pivs øje. Det var forresten førstedagslæg, der sad ben med. Han havde gået på universitetet og kunne latin i spandevis, men han blev klynget op som en hund og hang til tør i stolen. Det var jo sådan bare, der ombord på Valros, Flints gamle skib. Du er ung og har et godt hoved. Det opdager jeg straks, da jeg så dig. Nu vil jeg tale til dig sådan, mand til mand. Det er et hårdt liv, men når jeg takker forbi, er der 100 pund i lommen. Jeg er 50 år nu, og når jeg kommer tilbage på denne her tur, er for alvor til at være på bilen mand. Thomas Tyske. Men du vidste jo alle de ting, du selv klar, hvis du ikke vidste, at Tyske, når du kommer hjem. Ha! Jeg har ingen penge i brister, og min rare lille værtshus derhjemme er også flot. Min gamle sort tøs, i gang med at ordne det hele, den sejlede nogle stykker af til et sted, vi har aftalt mødes. Jeg kan godt se dig. Jeg er slet ikke på, hvor det er, før vi kan hjem med dig til. Men giver en gang dig en ret på det. Kom lidt herhen, Hans. Kom lidt herhen, Hans. De kan bevæge dig over. Nu er det snart hele mandskabet med os. Ja, men der er lige nogle stykker, der ikke er færdige med at tænke sig om nu. Men de vil skynde sig, ellers får de aldrig mere brug for at tænke. Du er en mand efter mit hjerte. Det der kalder jeg at gå til sagen. Men vent til de har fået en skat, eller bragt på bordet. Men de har ventet så længe, så kan vi vente en dag mere. Vi lader dem gøre arbejdet for os. Hvad gør vi så med dem? Skal vi sætte dem af på en øde ø? Det gjorde Kaptajn England altid. Ører. Er ikke rigtigt, at de var i gamle dage? Nej, det blev alt for meget så at læse. Jeg bruger mig gerne at møde Livesy og Tulorni, da jeg blev en fin herre. Nej, de skal dø hver og en, så er der rent bror. Du har begge ben nu, Hans. Kan du ikke række mig et æble? Jeg bliver så tør i halsen af den snak. Sådan! Æbler er kun sprog. Lad os sætte for os alle på sprog. Så kan vi skåle hos mine kammerater. Danny sigte! Her har de deres øgegodser, Tulorni. Er det helt sikkert, det er den? Ja, vist. Ingen tvivl om det. Men Silver, kom et øjeblik. Kan du lide den øge, Silver? Ja, jeg tror engang vandet her. Jeg var højt på handelsskib. Ankerpladsen er på syd bag en lille ø, ikke sandt? Jo, skelettet kalder man det. På det sted skal der gang have holdt sølvet til. Bravo, folk. Vi er nu nået til rejsesmål. Hvis vi følger ret godt, skal Silva vil skænke noget ekstra rom. Skal vi lade godsejren leve? Hip hip hurra! Hip hip hurra! Det er da mærkeligt, hvor de med hende. De slår os alle sammen ihjel. Hvad i alverden laver du i æbletønden? Jeg skulle ned og se, om der var flere æbler tilbage. Og så hørte jeg, at han Silver sige, at han ville slå os ihjel. Hvad siger du, dreng? Der ser vi godsejren, Tulorni. Jeg sagde dig, om det var galt med den besætning. Sagde jeg ikke, Lydia.
Nu har de fordømte pirater narret til sig dem lige til Skanø. Jeg kan ikke forstå det. Jeg synes det godt om Silver. Jeg tror, at Silver er den værste. Sagde de noget om, hvornår ville angribe os? De ville ikke slå til, før vi havde skatten. Sådan vi kunne gøre arbejde for dem. Jeg skal straks gøre godt stykke arbejde på ham. Nej, Shalom. Vi har ikke mange chancer nu, og dem vi har gjort på, og de skal ikke spildes. Så længe det ikke lader piraterne mærke, at vi har opdaget noget, så længe skal det ikke komme på bord, så længe er vi i sikkerhed. Så må jeg se, hvordan vi skal bedst fra det, med hele beholdet. Nå, godt få lov at sige noget. Spil ud, de Morgan. Jeg går med Silver til daglig, og ikke en fin herre, så jeg kunne spørge ham, om jeg måtte komme med i land og ind i vand, uden de ligger mistanke. Det er alt for farligt udspillet. Da vi alligevel alle sammen skal dø i løbet af et par dage. Hvis vi ingenting gør, så synes jeg skal forsøges. Jeg tager med Silver til den første båd, og der er ingen, der ligger mærke til mig, så jeg kan nu forske til det. Det lyder fornuftigt. Der har vi Jim Hawkins. Hvor har du været, min dreng? Jeg var nede og tage et lille vin, og så hørte jeg, der blev land i sigte. Skal vi ligge ind her? Ja, vist. Det er den ø, Gustav vil gerne vil se. Silver, jeg tror de godt, jeg kan komme med dem ind til land. Ja, vi skal nok få skide madhuset med, så kan vi gå på opdagelse. Så vil jeg gå ned og tage et lille vin, så jeg er klar til i morgen. Læg studen til vinden og skål, kammerater. Snart har vi lasten fuld af dekater. Det er et dejligt sted, den ø. Et dejligt sted, for drejen kommer i land. Vi skal ned til kilden efter vand, og du kan godt holde fri lidt. Så vil jeg udforske stedet lidt. Nu vil jeg være på tur. Jeg er stakkels, men godt er jeg. Jeg har ikke set det kristne menneske i over 3 år. 3 år for listet dit skib. Nej, kammerat, du sender mig i land, og jeg har levet et døderligt for børn og Jesus. Men jeg længes svært efter noget rigtig kristent. Du vil ikke have et stykke ost på dig. Mange nætter har jeg drømt af ost. Især varmt smelteost på det. Jeg hedder Jim Hawkins, og hvis jeg nogensinde kommer ombord på Hispaniola igen, skal du nok få alt det løs, jeg kan finde. Den mand, du fuldes med, er det den? Den Silver? Nej, han har i hvert fald planer om at slå mig ihjel. Hvor fuldes du med? Det er en lang historie. Da sørøverne og Silver fik høre på skibet, og nu har vi slet knive, og vi har ikke selv huset for at stikke fra. Flint er ikke ombord med det. Ej, den er død. Det ved jeg helt bestemt. Det talte sørøverne om. De siger, at han drak sig selv ihjel. Du tror det nok ikke, når du ser mig, men jeg har engang været en vældig god dreng. En høflig og from dreng. Du ser du, jeg vil bestå dig en hemmelighed. Jeg er rig, og du og de andre ærlige mænd i Hispaniola vil mig væk herfra, så vil jeg dele mere. Verden er så fuld af skønne kvinder. Driver mig til landet, også når de ikke er der. Tankerne omkring skinner. Når man bor så langt på en hylde, som rejser tænker man på. Men hvis det lykkes, skal vi nok tage med. Nu fortæller jeg noget forfærdeligt, men du må ikke blive
strække. Jeg var selv pirat ombord på kaptajn Flints skib Valrus. Vi lå ud på den ø. Flint gik i land med 6 sømænd og begravede sin skat. 6 stærke sømænd. Vi var land i en uge, mens Svante sad og ventede på gode gamle Valrus. Så kom Flint helt alene tilbage i øen. Da vi så ham, var han helt bleg, men der var han altså, og de 6 mennesker døde og begravede. Billy Borgs var styrmand, og Jack Silver var kvartermester, og de spurgte, om skatten var i sikkerhed. Så sagde Flint, at de selv skulle lade os efter, og så havde de flyvet. Slog Flint virkelig 6 af sine egne mænd ihjel. Jamen, det var han jo nødt til, hvis det var skatten var. Men hvordan er det så gået til, at du er blevet efterladt her på Skattelyden? For 3 år siden sejlede jeg med et andet skib til, og da vi fik øen i sigte, sagde jeg, gutter, det er den ø, hvor kaptajn Flint har begravet sin skat. Jeg har skrevet langt til. I 12 dage søgte vi, for hver dag spillede de mig ud. Og den 13. dag sagde de, nu kan du få en bøsse, en nakke og en spade, og så kan du selv blive her og spille flere penge. Så sejlede de fra mig, og jeg har ikke fået en gul kristen noget siden den dag. Men skatten har jeg, og den vil jeg dele med jer, hvis du og de andre ærlige mænd viser på måler, det er væk. Forstå, kommer nogen. Kammerat, det bliver sæt og højere end guld, at jeg advarer. Silver, du er gammel, og du er ærlig. Eller rejskopværk, og du er modig, hvis jeg kan tage mig fra jer. Vil du lade dig lokke? Undskyld mig, hvis du vil lade dig lokke efter 3 uger. Nej, det gør jeg ikke. Hvis jeg kommer ud. Hvis jeg kommer ud. Hvad var det, Silver? Jeg tænkte, det var Allan, der slog hjem. Livsligt. Skade. Han var en jammerende sidemand, men jeg prøvede, da jeg talte ham til rette først. Var det dig, der stod godt? Ja, men kun det første skud. De andre kom ned på stranden. De har ned at se, hvad der kunne være færre. Der er kun 2 mænd til at passe på bådene. Dr. Livesey, Kom du lige, Kim. Hvor simmer de andre konditor? de løb ned til stranden, da de hørte skyderi. Hvorfor kommer I her? Dr. Livesey fik en glimrende plan. Det bedste vi kunne gøre var at afskære søgerne fra hinanden. Så cirka halvdelen er på øen og halvdelen er på skibet. Og vi sad der på skibet som rotter i en fælde. Højst og behageligt. Så ventede vi til, at vi kunne høre, at dem på skibet havde taget nok af rommen for sig. Og så sejlede vi væk i det mindste hjørne med proviant, våben og ammunition. Resten af våben og ammunition fik vi selvfølgelig i havet. Hvad er der blevet af Thomas? Han kommer om lidt. Han blev ned på strandbåden de sidste 3 både så grundigt, at de ikke kan repareres igen i fart. Der kommer han. Ja, nu kan vi gå i gang med at lede efter skatten. Skatten er fundet. Kom her, Bjørn, og hils på mine venner. Gud fader, hvad er det for en æblekasse? Ben Gunn er et rigtig kristen menneske, og han har været alene på øen i 3 år. Der skulle vel ikke være et stykke med ost imellem provianten. Her er en udmærket tjekker. Den er blevet lidt både løbet ud i land, men det tager en god ost ikke skade af. Værsgo, Ben Gunn. Du behøver at bygge og drømme mere ost. Må jeg få det hele? Ja, vist. Det var det sagde. Hvad skal du have fundet? Ben Gunn har fundet det sted, hvor Flint har gemt sin skat. Og da han var bange for, at nogle af Flints mænd skulle komme tilbage, har han gemt dem op i en hule. Så er kortet altså helt overhovedet nu. Ja, det er helt værdiløst. Det er bare en skam, vi ikke har en båd. Jeg har en båd. En lille fin båd lavet af grene og skæld. Når det kan være mig, kan det også være Jim. Kom Jim, så skal vi vise hvor den er. Jim, har du en godskab Jim? Du må hellere få den her, Jim. Den vil være til nytte. Tak. Var der ikke afsat et godt til kortet? Jo, det ser ikke ud til at være langt derfra. Det er den vej. Lad os prøve at se, om vi kan skanse os derhen til videre. Det skal vi vist skynde os væk, for der har vi Silver og hans kompaner.
Fortællerne smider kortet her i løsningen, så kan vi ikke undgå at finde det. Det vil vi blive noget at tænke på. Ja, det er nemlig hvad det er, gammel tøs. Du er dog en magisk køfugl. Ærligt talt, John Silver. Jeg bruger meget nok til her. Du er ikke nogen god leder. Du er nærmest til at vente med at skulle hjælpe til din skattesyn, hvad den skatten har brugt for os. Der er nogen, der er skader. Det har aldrig været det. Vi har slutt 2 år på ødelagt noget, men det er omsnit frem for os. Ja, og når vi har fundet skatten, så vil de til England med den. Ikke sandt, Østmøn? Du ved jo udmærket, Jørgen. Da der kommer en undsætningsskib her til øen, så er det en ordentlig flok før den Ja, men det eneste, der kommer hjem med undsætningsskibet, det er dem, der overlever. Og det skib kommer først om en måned. Der er til, at vi skulle finde skatten nu. Hvis vi havde fået lov til at bestemme, at tage noget brug på Espanol, vi skulle være absolut. Hvad kan man være for kort, du taler, Jøsmøn? Talen ligger og flere skattekort, for det her gamle silver nemlig lige her. Men nu skal gamle invalide mig nok finde skatten alene, for der er ikke stort på mig mere. Det er det. Det er det skrift. Nej, jeg troede ikke, I havde med mig at gøre. Jeg er herinde fra Palbjørn, så snart lukker jeg mod flæber i føj. Dr. Livesey, der er kommet toget. De spanioler kommer til havs. Det er drengen. Du stående ganske roligt, unge Jim. Jeg har dig på korten. Hvad er det for snak om kaffetøjningerne? De spanioler kommer til havs. Nu kan I bare skyde mig. Men jeg har i hvert fald gjort en god gerning. Du er sandelig en meget betænksom ung mand, at sætte sådan et godt skib til havs. Det skyder jeg dynger ham op. Skal vi ikke hænge ham? Der er træer nok her. Hvor er jeg klog og uspekuleret. Og så vil du tænke jer om først. Har jeg lige vist kort? Vi ved, hvor skatten er. Hvad mangler vi for at give os til at lede efter den? I fred? Bedre. Nej, Hans. Nej, vi stod lige og manglede gissen. Så kom unge Jim flyvende. Lad sin lærke. Nu har vi alt, at behøver. Dick, vil du hente redskaberne? Så kan vi trykke på skattejagt. Det kan han til mit bælte, så ved jeg, hvor jeg har ham. 10 fod den vej, der ligger skatten. Hvad? Det har været en søndag. Det er troligt nok. Du ved, der ligger og finder bisket her, men der er sær noget, du er rigtig på. Jeg synes, det er en meget dum skøj. Jeg har det det, jeg har det syge hoved. Hvis nu en spøgfind har med os, så kunne det jo være en vejviser. Se, her er mit kompas. Det er alle kanoner. Vi vil godt have her, kammerater. Det er sgu ikke sikkert. Så er det mine egne øjne i Savannah. Han rasede og brølede efter råden til det sidste, og han sang men for det var det eneste, han kunne. Og jeg har ikke kunnet lide den sang siden. Færdig med den snak. Flint død. Ha, ha, ha. Hvem der blandt på en dødmands kiste? Hey, over en flaske rom. Rocker djævlen tog de sidste. Hey, over en flaske rom. Ha, ha, ha. I en helvede. Godt, med strømmen. Det var Flints sidste ord. De sidste forbandede ord, han sagde. Nu kan det være nok. Lad os se at komme væk. Når jeg tænker nærmere efter det, lød det ikke helt som Flints stemme. Det lød mere som for eksempel til en gun. Ved alle marker, jeg tror, hun har græs. Den gun har vi ligeglad med, hvad anden er død eller leve. Lad os komme videre efter skatten. Det er den 700.000
jordnødder. Jordnødder, kammerater. Hører I det? Jeg skal love jer for, at den tid har vist det hele tiden. Se, der står de to derovre alene. Ham den gamle frøken, som gør deres her til at sige jordnødder. Og ham den mand, der gør hjertet af dem. Der har vi jo Dr. Liberty. Det var vist på tide for mig, at Jim kan man vist sige. Når var det dig, der gør? Ja, jeg tænker det jo nok. Det undrer mig, at de er så glade over at se jer, Silver. De foretrækker måske hængning frem på skydning. De ved, så længe der er håb, er der liv. Her har de Jim frisk som en fisk. Er det hans skyld, du er liv, Jim? Ja, det kan man jo godt sige. Han havde mere brug for mig at levende end død. Det var ikke kønt sagt, og man kan heller ikke regne taknemmelighed og ungdom. Men hvad er der blevet af kaptajn Smørligt? Han er død med godt smule på at passe skatten sammen med Thomas. Har du ført skatten helt alene, Bjørn? Jeg havde jo god tid til det. Jim, du er spændt på at se skatten. Nu kan vi tro op og fortælle, at kaptajn Smørligt blev i live, og vi har overvundet søvåret. Tag den her, Bjørn, og pas på Jan Silver til Lorne kommer tilbage. Nå, så står vi her. Så var der ingen af os, der fik ned af skatten. Jeg får min del. De er ikke mennesker på hjælp, Bjørn. Nå, det tror du. Men det er også, at måske kommer først om en måned, og 3 år tager og tager hjem til gamle England. De ved godt, at jeg har været surrøver. Men jeg er from og både nu, og de har givet mig deres ord. Nå, det tror jeg muligt, at de har vundet. Der var det forresten fra en båd, uden Jim sejlede ud, da han kaffe tøjene i Hispaniola. Det var min båd. En lille fin båd, som jeg selv har lavet her på øen og skjult ned på klipperne derhen. Det var den lidt af en dag, at Hispaniola var færdig langt væk. Så jeg kunne låne min båd, så kunne jeg bruge efter Hispaniola. Så ville jeg tage en tur til Jamaica, hvor min kone venter mig. Nej, Silver, jeg gør det ikke. Jeg er et ordentligt menneske. Nå, det er du. Ja, det var et forsøg værd. Pas på dig, dernede. Selv en søger har der altså været en kæmpe førstebjørn. Flem den mand på en nederlandskiste. Hey, og en flaske og drukflaske. Nu er jeg deroppe. Og de 2 sidste smykker. Nu ligger de her pynter til de øvrige af Flens folk her på øen. Vent gang! Hvad er der sket? Han har et sår i hovedet. Den er Silver. Jeg er sikker på at overleve. Hvordan kunne jeg dømme os den grad? Det var sejrsrosen. Hvordan kunne jeg tro, at man godt kunne passe på Jan Silver? Vi må efter det stykke. Jeg tror, det vil spare mig, skulle sejre. For Silverhøsten, den altid slipper væk. Er der sikkert allerede fundet på Guns båd? Nej, vi skal jo glade for, at vi er i live, og vi har skatten. Tænk på, hvor mange der er døde med den skat. Læs den, men også en del gode. Ja, der var gode folk og onde folk, og så Jan Silver.